Mit omlæg hedder Bitcoin, Somia og kunsten at sno sig. Det er et oplæg om, hvad man gør, når man bliver udsat for politik. Mit navn er Erik Vinder Paisley. Jeg læser antropologi. Jeg er ved at skrive speciale lige nu om Bitcoin. Og det er noget, som jeg har taget mig til, efter at jeg i mange år som ungdomspolitiker var en af de mennesker, som forsøgte at udsætte andre mennesker for politik. Så jeg har skrevet om, hvad der sker i det der brydningsfelt, i det der grænseland mellem planen og virkeligheden. Jeg har skrevet om vrede kinesiske bønder, som bliver værfet af deres jord. Jeg har skrevet om tibetanske pastoralister, som bliver endnu vredere, når man værfer dem af deres endnu større jorde. Og så har jeg skrevet om for eksempel danske polyamorøse, som prøver at på en eller anden måde stykke sig sammen med et forhold, lidt på brydningen mellem deres idé om, hvad et godt forhold skal være, versus hvad andre mennesker synes et passende og sobert forhold er. Men lige nu skriver jeg om Bitcoin. Og det gør jeg, fordi Bitcoin minder mig om, hvad folk gør, når de bliver udsat for politik. Mit arbejde handler om, hvordan folk handler strategisk indenfor, udenfor og over for stater. Og over for store systemer. Så jeg er interesseret i sådan nogle grænsetilfælde. Og det er en meget typisk antropologisk ting. Vi er besat af grænsetilfælde. Vi elsker alt, der skrider lidt over. Alt, der falder lidt udenfor og er lidt mærkeligt og skævt, så er vi der. Det er også praktisk, fordi vi kan kun studere cirka én ting ad gangen, fordi vi er samfundsvidenskabeligt set udstyret med en mikroskop, og vi kan ikke se på meget andet. Så små projekter, det kan vi godt lide. Ting, der er sære, de er også ofte små. Det, jeg skal tale om i aften dog, er lidt større, end det plejer at være for en antropolog at se, eftersom vi har at gøre med et område, Somia, på 2,6 millioner kvadratmeter, omkring 100 millioner mennesker. Men allerførst, vi skal lige snakke lidt om, hvad politik er. Politik er brug af institutionaliseret magt, dominans, til at gennemtvinge sine ønsker for samfundet. Det er ikke marketing. Det er ikke hygge. Det er ikke en workshop. Det er ikke at spille lidt med fløjte i fældeparken. Det er temmelig hårdt. Jeg vil det her. Jeg har hørt alle jeres mange spændende indvendinger. Jeg har hørt jeres spændende høringssvar og læst dem med stor interesse, men nu bliver det altså på min måde. Det er det, politik går ud på. Det er magt. Til det findes der forskellige teknikker. Der findes forskellige ting, man griber. Der findes forskellige måder at gøre det på. Der er skrevet en sindssygt underholdende manual i, hvordan man bedriver et statskup fra 1960'erne, som er obligatorisk læsning for alle, som interesserer sig for, hvordan politik fungerer sådan helt nede i det lavpraktiske. Men lad os lige snakke lidt om dominans. Dominans er det, der sker. Det er den skygge, du kaster, når du er mægtig. Dominans er det, at folk ved, at du har magt, og den måde, de så behandler dig, når du har magt. Det betyder, at du kan få din vilje igennem, uden rent faktisk at skulle tvinge dem til det. I Danmark så sker det jo for eksempel den måde, at man sender et shivekort ud fra en organisation, der hedder Skat, og så betaler alle det, uden at politiet egentlig skal hente pengene særlig ofte hos særlig mange mennesker. Det er ret sjældent. Det er, fordi de har dominans. Det her er folk oftest lidt mopset over. Men stater er organisationer, som har projekter. Det handler om at bestemme og beherske. Og for at kunne opnå de her projekter, så skal de have nogle forskellige ting. Det svinger fra samfund til samfund, hvad man skal bruge af input til sine projekter. Det kan være arbejdspladser, det kan være jord, det kan være penge, prestige, fiskerimagt. Det handler af lidt om, hvad man egentlig kappes om, og hvad der er rift om. Så politik har altså en input-side, som er kunsten at skaffe sig og forvalte de ressourcer, man gerne vil have. Og outputtet, ja, det er jo så alt. Men det er alt. Det er byggeprojekter, lønninger, ordnere, flag, herrer, bistandshjælp, SU, folkemord, det hele. Det er simpelthen, hvad der går ud af politik. Hvad, når du har brugt din magt til at skaffe sig ressourcerne, hvad spytter du så ud? Og det har folk ofte relativt stærke holdninger til. Så i politik, så gør man så gerne det, at man vil gerne have en lødig kost til sin stat. Man vil ikke have fastfood. Stats fastfood, det er engangsindtægter. Man vil gerne have lødig kost, som den er mæt i lang tid i gang med. Vi vil gerne have noget, som er permanent og pålideligt. Kapitalgoder. Disse kapitalgoder, de skal vi tale lidt mere om. Men lad os lige først tænke et øjeblik over, hvad den her gode, faste kost til staten egentlig går til. Den skal jo forfølge sine projekter. Og stater elsker projekter. Vi har store dæmninger. Vi har felttog. Vi har store, redsomme brasilianske byer. Vi har en slags slot. Vi har projekter. Jeg tror, det her er en udflugt, en klasseudflugt. Så har vi hegn. Og til det her har stater brug for penge, folk og jord. Det svinger lidt om, hvad den primært har brug for. I gamle Europa var det ofte om jord. For eksempel Slesvig. Eller Krimhalmøen. I Sydøstasien handler det rigtig, rigtig meget om folk. Danske adelstitler, europæiske adelstitler, de handler om, hvor stort areal du har. Om du er greve, eller hertug, eller kejser.
I Sydøstasien, der handler det om, hvor mange mennesker du kan stille. 10.000 mand, 5.000 mand, 100.000 mand. I dag, der handler det ofte lidt om penge, og vi har endda brugt det gamle adelssprog om de nye pengestærke folk. Vi taler om finansbaroner. Og hvordan skaffer man så de her ting? Jamen det gør man gennem erobring for at skaffe jord, told, skat og tribut for at skaffe penge, og stavnsbånd, slavetogter og vornedskab for at skaffe folk. Det her så kan vi også få sådan noget som værnepligt, vi kan få udrejsevisum, og vi kan gøre alt, hvad der gør, at staten, ligesom en bondemand indfanger sin dyr, så skal staten også gennem sine hegne og sine forskellige andre midler indfange sin befolkning, sådan at de ikke løber deres vej. Somia handler om at løbe sin vej. Og det er skønt. Altså staten, I skal ikke tage det sådan, at jeg er imod stater. Jeg elsker stater. Det er det bedste, jeg ved. Ikke? Prøv at se en fantastisk fest, de har. Der er bare nogle dårlige ting ved det. Og det er, hvad der sker, når folk ikke vil være med. Det her det er Jerusalems anden ødelæggelse. Det var de der jøder, de ville ikke betale deres skat. De har nok været liberalister. Hvad gør man egentlig, når man ikke vil være med længere? Altså, hvad fanden stiller man op? Man stifter et parti, man gør et eller andet, ikke? Man kan forsøge at bestikke overmagten, forhandle med den. Man kan befeste sin by, man kan brænde jorden af. Hvis du har meget jord, så brænder du jorden af. Hvis du ikke har så meget jord, tøver lidt mere med den. Man kan grave pengene ned, man kan smule dem, og man kan flygte. I grove træk kan vi snakke om at snakke, slås eller skride. Stemmens magt, at slås politik med andre midler, og praktisere udgangspolitik. Det er simpelthen forladet stedet. I Danmark, da vi havde stavnsbånd, der skred folk. De skrev ikke læserbreve. Jo, borgerskabet skrev læserbreve. Bønderne, der var udsat for stavnsbånd, de skred. De tog til England, og de tog til Slesvig, og de tog uanset hvor som helst hen, de kunne komme, de skred. Så vi kan snakke. Det her det er måske også lidt snak, lidt slås. Vi kan skride. Og plan B. Men det her har en pris. For almindelige mennesker, som ikke er særlig magtfulde, og det gælder i særdeleshed de bønder og de stammefolk, som jeg har ikke studeret direkte, men som jeg følger med i gennem mine studier, de har ikke særlig meget magt. De skriver ikke så mange kronikker, og de får heller ikke så mange høringssvar. Og oprørskrig, det er farligt og ret risikabelt. Det, der plejer at ske, når du laver oprør, og du taber i Sydøstasien, f.eks. i Kina, så dør man meget. Og ens børn bliver solgt som slaver. Og oddsene er blevet stadig dårligere over for moderne stater. Så det er blevet vanskeligere og vanskeligere at føre krig mod dem. Der er nogle få områder, hvor folk stadig kan holde stand, men det holder hårdt. Jamen så kan man man kan også forsøge at påvirke dem. Kronikker, lobbyister, alt det her. Men oddsene heller ikke så gode, hvis du er en sydøstasiatisk analfabetbonde. Men hvis du bare kan være i fred, hvis du er ligeglad med, hvad de foretager sig ind i hovedstaden, så kan du skride. Og det er oftest den bedste løsning. Det er oftest den mest realistiske løsning. Men det er også en rigtig, rigtig dyr løsning. Men hvor skal du skride? Du skrider til Somia. Somia er ufremkommelige og uregerlige bjergegne i Sydøst- og Centralasien. Det er hele vejen faktisk nærmest fra Afghanistan til Laos. Der bor utallige mennesker. 100 millioner mennesker. Og de er flygtet fra at være med til at bygge ting som det her. De flygter op i bjergene, fordi staterne findes i deres dale og dernede, hvor der er intensivt landbrug. Staten havde brug for mennesker, så den fangede dem, simpelthen som slavetogter, og bragte dem ned til byerne, hvor de så kunne slide i rismarkerne. Det er de ikke så vildt med. Så man prøver plan B, den evige plan B, og hvis den ikke går, jamen så flygter man. Somia er for mange mennesker en ekstrem løsning. Der er ikke så mange af os, ikke engang liberalisterne, som ønsker at bo i et bakkedal, eller bo i regnskov, men pestbefængte slaverier i evig krig med hinanden er også relativt ekstreme. Så mindre kan også gøre det lidt. Og her kommer kunsten at sno sig ind. At sno sig er at omorganisere sig, eller gardere sig, og bruge alternative strategier, sådan så man kan få mange af goderne fra at flygte, men uden at skulle gøre det direkte. Det er lidt ligesom dominans. Dominans er magt, uden alt det der besvær med knibler og folkemord. At sno sig, det er også den rare version. Det er nogle goder fra at flygte, men uden rent faktisk at skulle bo på en bjergtop i Sydøstasien. Det er oprør light og flugt light. I Somia, så er det besværligt at nå de her mennesker, fordi de bor meget højt op. Stater, de breder sig hen over flade områder, mens højtragende bjerge er mere og mere svære for skatteopkræveren og slavefangeren at komme hen. Så jo højere op du er, jo tryggere er du. Men det her landskab, det er gradueret. Der er mange lag. Du kan bo lige udenfor,
eller du kan bo meget tæt på, eller meget langt væk fra staten. Jo længere væk du er, jo mere opium kan du dyrke, og jo tættere på du er, jo mere skal du skjule det. Og grunden til, at det var sådan her, det var jo, at man gerne ville have nogle af goderne fra civilisationen, men uden al prisen. Så Somia var altså et frirum under radaren, lad os sige, et helle. Og det er et sted, hvor man kan organisere sig. Hvis I har set The Matrix, så er det lidt ligesom de der hvide rum, der er mellem de faktiske dele af Matrixen. Der er sådan nogle hvide gange, hvor man kan gå ind og organisere sig lidt. Somia, hvor det ligger? Det ligger i Sydøstasien. Det ligger også i regnskoven, i moser og på Balkan. Og det afgørende er ikke, hvor Somia er, men hvad Somia er. Somia er friktion. Det er, at det du er svær at nå frem til. På nettet er du svær at nå frem til, hvis du er anonym. Så cyberspace er Somia. Jeg har fundet det her fantastiske 90-agtige billede, fordi 90'erne var en periode, hvor man havde den her meget intense cyberideologi. Men der er lidt en forskel. Somia er måske lidt længere væk end Facebook. Og cyberspace er ikke et sted. Man kan ikke flygte ind i det. Du kan ikke bo i der. Heller ikke i The Matrix kan du bo i The Matrix. Ingen gang i den film kan du bo der. Somia er lidt en idé. Man kan prøve at bo i cyberspace. Men det er ikke langtidsholdbart. Men det er fint, fordi Somia er ikke et sted. Somia er en højfriktionszone, som er svær at finde hoved og hale i, og hvor man kan gemme ting og sig selv. Man slipper for at dyrke ris, og så kan man gemme noget andet. I Somias bakker, der kan man gemme kartofler, så man kan skjule og gemme og opbevare, uden at nogen kan komme og tage dem. På nettet kan man gemme bitcoin. Bitcoin er meget ligesom kartofler. De kan opbevares i lang tid, de er nemmere at gøre med, og de kræver ikke stor organiseringsmagt for at plante og dyrke. Bitcoin-systemet lader folk organisere deres penge, udenom store stater, på samme måde som kartoffeldyrkning i Sydøstasien, lod folk organisere deres mad, uden kongen og skattemyndighederne. Catbarn har mange navne. Grundlæggende set er det bare en måde for folk at sende penge udenom Visa, banker, PayPal. Bitcoin er en af de mange teknologier, som findes af den her slags. Uber, Airbnb. Men det er en teknologi, som man bruger til at træde uden for en behersket zone i kort tid, sådan så man kan omgå magthaverne, som man ellers ikke kunne udfordre. Bitcoin nyder godt af, at nettet er lidt ligesom Somia, fordi det er ufremkommeligt, uregerligt og relativt anonymt. Du kan simpelthen skjule dig på nettet bag et dæknavn, på samme måde som man i Sydøstasien kunne skjule sig op i bjergtoppene. Det vækker ikke stor kærlighed blandt statselskere. Sådan er omstændighederne. De har en dominant strategi. Den dominante strategi for dem, der ingen magt har, det er muligheden for at flygte. De kan flygte ind i en økologisk zone, eller de kan flygte ind i en kommunikativ metarum på nettet, hvor de også har den samme magt. Det betyder, at cyber-Somia altid er lige for hånden. Jeg skal ind have min mobiltelefon for at vise jer, hvor Somia ligger. Somia er for øjeblikket gemt sig i min inderlomme. Her har vi cyber-Somia. Men vi kan desværre ikke bo der. Og det er en utopi. En idé om, at man kan træde udenfor og slippe for et øjeblik for skatter og pryl og pligt og tvang. Og med det vil jeg slutte af med at sige, det er vigtigt at huske kunsten at sno sig. For det kan godt være, at vi ikke kan flygte. Det kan godt være, at vi aldrig kan være helt udenfor. Vi kan godt være, at vi aldrig nogensinde kan løfte hele det af os. Men vi har adgang til rum, som ligger meget tæt på, hvor vi kan lægge alle de planer, vi vil, og hvor vi kan organisere os på alle de måder, vi vil, uden noget nærmere opsyn. Så med det, tak.